Der har været noget symbolsk over vejret her i dag. Da vi stod ved krigergravene, så fældede himlen en lille tåre. Og da vi gik i sejrsmarch derfra, så strålede solen jo fra en skyfri himmel. Men sådan var det ikke. Her for 161 år siden, der var det selvfølgelig nat. Det var tåget, det var klamt, det var koldt, så videre det sammen. Og det var måneskiftningen dette, at vi stadig har brug for modige soldater til at forsvare vores frihed, vores værdier, vores demokrati, vores individualisme, retten til at leve som vi vil, vores ligestilling, vores ytringsfrihed, retten til at sige, hvad vi vil, har jo mødt modstand i de senere år. Det er jo også derfor, at vi kæmper i Afghanistan, og der kæmpes af vores soldater for os i Afghanistan, så vi ikke kommer ud for den terror, som amerikanerne kom ud for i 2001. Og det er derfor, vi skal være bevidste om, hvad vi vil, og hvad vi ikke vil acceptere, og så sætte kræfter bagved. Det er derfor, vi har sagt stop i Afghanistan, hvor Taliban husede Al-Qaida. Og senest har jo de terrorsager, der nu løber i USA og i Indonesien, jo vist os, at vores frihed og vores værdiers modstandere jo stadigvæk stræber os efter livet. Siden. Ladeklokke. Helt på der. Åh nej, der er skyde. Det var flot. Det var meget flot. Det var godt. Jeg kan ikke op. Så er jeg stolt over jer, og det er jeres konger også. 3 af!